Forbrænding ved høje temperaturer skaber giftige gasser. De mest skadelige kaldes kvælstoffilter eller NOx-gasser. De er sundhedsskadelige og kan have store negative konsekvenser for helbredet. NOx'erne er ud over syreregn også med til at skabe smog. Et stort problem i mange større byer. Men Fotokat har en løsning, der gør noget ved problemet. Fotokat producerer en katalysator, NOx-Off, der kan indgå i mange af bymiljøets overflader. Katalysatoren bruger solens lys til at omdanne de giftige kvælstofilter til det ufarlige salt, nitrat. Nitraten bliver skyllet væk, når det regner, eller ved periodisk afskylning. NOx-Off er transparent og har derfor ikke nogen kosmetisk virkning på produktet. NOx-Off kan indgå i en lang række overflader, som tage, betonfacader, fortove, veje, vinduer og terrasser.